Kom nu. Pres ind, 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 pres, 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 pres. Okay, skift over. Mit navn er Mads Tymekane. Jeg er 31 år gammel, fysisk træner og researcher i longevity. Så kontrollerer vejrtrækning. Sørg for at trække vejret ind til, hvor der er modstand på, ikke også? Jeg skal mødes med Jakob Rasmussen lige nu, som er professionel fodboldspiller i Brøndby. Kommer der pornolys på? Og han skal gøres klar til på mandag, hvor Superligaen starter. Så det bliver sjovt. Det er cupping, som ligesom har til formål, at det går ind og dekomprimerer muskelvævet, ikke? Er det okay? Har arbejdet med diverse fodboldspillere, arbejder med utrolig mange fra det danske landshold, også Simon Kjær, Thomas Delaney, Joachim Andersen. Jeg er meget kritisk anlagt, fordi jeg føler ikke, at de ting, som der bliver gjort i den vestlige verden, bliver gjort på den rigtige måde. Og det er ligesom det, som jeg prøver at gøre op med. I sportsverdenen, der er det jo meget fysisk. Der er det meget skadespræget. De vil gerne skadesforebygge. De vil gerne have det bedre i deres krop. De vil gerne kunne bevæge sig uden smerte, hvor paradoksalt det end lyder, når man har med højprofilerede atleter at gøre. Ja. Det er jo helt absurd, når man tænker på, hvor mange penge der er i den verden. Altså, det er jo en milliard business. Ja, det er smerten. Nå, en tilbage. Altså, en op og ned, så du det? Ja, fem op og ned, ikke? Sådan noget. Bare hold ud. Så det betyder jo, at vi grundlæggende gør noget forkert i den måde, vi ser menneskekroppen på. Om det er på bevægelsesdelen, det mener jeg jo, det er, eller om det er noget andet. Men jeg mener jo grundlæggende, at vi bevæger os forkert, og vi prøver at optimere vores bevægelse på den forkerte måde. Slap af, kom. Og det gør, at vi ender i den her cirkel af konstant belastning. Og det bliver på et senere tidspunkt til skader. Og jeg er helt sikker på, at det er derfor, at vi i fodboldverdenen ser så ufattelig mange skader, som koster klubberne absurd mange penge. Videre. Så kører vi. I vores verden, eller i sundhedssektoren, jamen så handler det jo om, at vi ser mere og mere sygdom. Vi ser flere og flere kroniske lidelser. Vi oplever mere og mere fysisk smerte, så selvom vi lever længere... Skal vi prøve her? Jamen så lever vi med dårligere vilkår, end hvad vi har gjort i rigtig, rigtig lang tid. Det var lige vores egen lille badekar. Og det er derfor, jeg bevæger mig lidt hen i den mere longevity-baserede kategori, for ligesom at finde ud af mennesket som helhed, hvad det vi kan gøre. Så det er lidt vintersolarie. Jamen altså, selve longevity, det handler jo om at leve så lang tid som muligt. Men igen, det handler også om kvalitet. Der er satme ikke nyt, men lad os se, om vi kan få benene ind under. Hvordan fungerer jeg? Hvordan fungerer min krop? Hvordan ser jeg ud? Bliver jeg ved med at se ung og frisk ud? Og hvor lang tid kan jeg gøre det? Og hvad kan man gøre? Jamen, jeg gør jo sindssygt mange ting. Jeg sørger for at blokere blåt lys om aftenen. Det vil sige, at det lys, der kommer fra telefoner og fra computer og fra tv. Det blokerer simpelthen alt blåt lys. Så det eneste, jeg kan se nu, det er alle de røde nuancer. Julemandens briller, som jeg kalder det for min datter. Og jeg prøver jo simpelthen at skrue på alle parametre. When using electronic devices, I cover myself with a silver fiber blanket. Fordi det her tæppe, det er lavet ægte sølvfiber. Det vil sige, at alt det stråling, der kommer igennem, det bliver blokeret. Så det har jeg liggende hen over mig, når jeg ligger i min sofa, og ligger på min telefon eller på min computer. Fordi så er jeg sikker på, at jeg beskytter sådan noget som mit hjerte eller mit skridt. Og folk synes, det er sygt, eller skørt, eller hvad man vil kalde det. Så længe jeg kan tillade mig selv at sige, nu bliver det for meget, nu afviger jeg, nu spiser jeg en pizza, eller nu drikker jeg en øl, eller nu gør jeg ting, som i og for sig er usunde. Fordi longevity handler måske mest af alt om, hvordan vi har det heroppe. Så det kan godt være, at du gør alting rigtigt på papiret, men hvis du stresser over det, eller hvis du har det dårligt, eller hvis du ikke har nogen gode relationer, så kan du smide det hele ud, fordi så kommer du ikke til at leve længere end 80, eller være gennemsnittet nu end er i dag. Og det hele, det bliver ligesom formidlet på min Instagram. Og lige nu, der er vi på 216.000. Det er sådan lidt blogger-influencer-agtige ting, men som jeg får formidlet på en lidt mere akademisk måde. På en måde, som stadig er underholdende. Nu havde vi den her med mine berømte fødder. Det er de i hvert fald blevet. 11,6 millioner views. 246.000 likes. Det handler i al sin simpelhed om, hvordan kan man omvende sine fødder for det giftige miljø, det har haft nede i en sko hele ens liv. Og det har jo lavet på en eller anden visuel måde, som er gået viralt. Og det er jo selvfølgelig kun super fedt, fordi for mig så handler det også om at have en forretning. Træk en god bevægelse. Kom nu op. Jamen, grunden til Jakob, han er blokeret fra munden lige nu og har haft det her næsestrip på, som han har haft igennem hele vores træning. Det er for at få åbnet næsebordene op. Fordi næsevejrtrækning, det er den måde, vi er skabt til at trække vejret på primært. Så ved at engagere ham til at trække vejret mest muligt gennem næsen, så øger vi simpelthen blodiltniveauet i hans krop, som har en lang række fordele. Så når han får det af igen, så bliver det over tid nemmere for ham at trække vejret igennem næsen, fordi vi åbner passagen mere op. Kom nu! Siger jeg til det.
Jeg kan se en kæmpe forskel på dem, jeg arbejder med. Uden at lyde arrogant, men det er jo derfor, jeg har så mange følgere. Jeg har det derfor, jeg træner det danske landshold. Det er fordi, jeg kan levere noget, som andre ikke kan. Og det er derfor, de spillere, jeg har, de kommer ud med færre skader, end de kom ind med. Og det er derfor, at folk de gider at bruge så mange penge på mig, og hvorfor landsholdsspillere vil få mig fløjet ned til diverse steder i verden og bruge, jeg ved ikke, hvor mange penge på det. Det er, fordi jeg kan levere resultater. Tag mundtabet af igen. Det var hårdt. Det er faktisk længe siden, jeg har set dig vide så meget. Men det var dejligt. Ja. Altså, hvis jeg skulle give noget videre, så vil jeg sige, de to ting, som folk får klart mest ud af, det er number one, kom udenfor. Og det er super simpelt. Bare kom udenfor, uanset om det er varmt eller koldt, om det er overskyet, om det er solrigt. Fuldstændig ligegyldigt, men dine øjne og din krop har brug for sollys. Den har brug for naturligt lys. Nummer to er din søvn. Sørg for at få god søvn. Gå i seng på den samme tid hver dag, og stå op på den samme tid hver eneste dag. Og lad være med at afvige hver lørdag og søndag, fordi så skal du nulstille igen mandag, og så skal du rekalibrere din døgnrytme igen. De eneste perioder, hvor jeg har svært ved det, det var da jeg gik i byen hele tiden. Jeg regner med at leve, til jeg er 140. Jeg sammenligner jo hele tiden mig selv med det gennemsnitlige menneske, og der skal satme ikke meget til at leve på en måde, som er bedre end gennemsnittet. Hvis jeg så kan gøre det gange 10, så tror jeg, jeg har gode forudsætninger for at leve lang tid. Men igen, jeg vil også gerne have folk omkring mig. Jeg gider ikke bare sidde alene, så det er jo også en faktor, der spiller ind.